Hej igen. Hej igen, så er det brevkasse 7. Det er så 7'eren i dag. Og Den her gang er fokus på mobning. ja, Det er og, et lidt og ømt selvværd. emne. Ja, det er et lidt ømt emne, og vi håber, I vil tage det alvorligt. Ja. For der er en pige, der har skrevet ind til os, som ikke har det så godt, og har brug for nogle råd. Hun har skrevet: Hej hjerte, jeg er en pige på 14 år og har et selvtillidsproblem. Jeg var overvægtig, da jeg var mindre, og jeg blev mobbet. Nu har jeg tabt mig rigtig mange kilo, og jeg er blevet pænt tynd. Men jeg ser mig selv som fed. Jeg har ikke nogen spiseforstyrrelse, fordi jeg spiser normalt, men jeg er bare ødelagt indeni. Kan I ikke give mig nogle gode råd til at få min selvtillid og mine venner tilbage? Håber I ser dette. Og det er en kommentar, hun har skrevet på vores video, som hedder Info om guiderne. Så hvis I har et svar til hende, så kan I gå ind og svare. Men vi har selvfølgelig også. Ja. Og for det første, så skal du huske på, at vi er rigtig kede af. Du er god, som du er, men vi er kede af, at du har det sådan her. For det lyder ikke som om, at du skal have de her problemer. Mm-hmm. Hvis du har tabt dig mange kilo, så burde din selvtillid have kommet tilbage med det. Men selvfølgelig er der intet, der kan hele de gamle sår. Sådan er det. Det er et ordsprog, vi tit bruger i forbindelse med... At det vi har lært af Nick og Jay. Man siger, at tiden lærer alle sår. Hvornår er det? Hvornår bliver det? Vi ved det ikke. Det bliver nok aldrig, hvis man har haft en dårlig oplevelse. Men alligevel, man kan gøre lidt for, at det bliver bedre. Og derfor vil vi bare råde dig til, at for det første... Fortsæt med at spise, som du gør. Ja, hun er anonym, så vi har ikke noget navn. Men vi håber, at dig, der har skrevet det, ved, at det er dig, vi snakker til nu. Ja. Du skal spise, som du gør hele tiden. Hvis du spiser normalt, er det skide godt. Det skal du bare fortsætte med. Og det med, at dine venner skal komme tilbage, det lyder rigtig ubehageligt. Ja, vi ved jo ikke lige, hvordan du har mistet dine venner. Nej, men i hvert fald. Gå ud og være imødekommende over for nye mennesker. På filmaftener for alle dem, som du godt vil være venner med, har været venner med. Lege SP eller K med nogen. Sæt dig over en bænk, spiseren. Gør det. Start til en hobby. Synkronsvømning. Elastikspring. Dressur. Skak. Noget, hvor man sidder og har lidt kontakt med. Og noget, hvor man snakker med Andrea. Ja, helt klart. Så skal de nok komme tilbage lige pludselig. Bare være dig selv og sød. Og nogle gange så sige en joke, som altid er et sikkert hit hos alle. Hvis du føler, at det at du er ødelagt indeni, det er et vedvarende problem, og du ikke kan komme over det, selvom du på et tidspunkt får nogle veninder, du kan snakke med det om, eller snakke med dine forældre om det, eller sådan noget, så bliver du altså nødt til at gå til en psykolog. Ja. Eller i hvert fald... fordi der er bare ikke noget gå til nogle voksne. Ja. Man skal ikke gå og være ødelagt indeni, så man er gået i stykker. Det hele skal helst være helt indeni. Og du har brug for, vi kan se ud fra din besked, at du har brug for en, der kan lime dig sammen igen. Og du er 14 år, og du har hele livet foran dig. Det var brevkasse 7. Vi håber du så det her, og at du kan bruge nogle råd. Og hvis ikke, så skriv du igen, så kommer vi nogle bedre måske. Måske gør vi. Måske nogle flere, hvis du har brug for flere. Hej venner. Hej hej.